Ja, nu tænker du nok. Jamen Jeppe, er du ikke kørt ud på en landevej med grus som støver? Jo, du har helt ret. Det der sker, det er, at en del af ruten, som er beregnet til meetup, der kommer lige 2 kilometer strækning her med grus. Nu har jeg lige spurgt på min Instagram, om folk synes, vi skal tage det med, eller om vi ikke skal. Grunden til, at vi ikke skal, det er, at man får støv på sin cykel. Uha, det kan altså skylles af med vand, hvis det nu er. Men dem, der kører bagerst, hvis ikke der er nogen vind, så kommer hele feltet på nær mig til at køre igennem en støvsky af sand. Jeg tror bare, vi sløjer for den fra turen, så jeg kører udenom. Lige her inden broen, der er der noget, der hedder Brokiosken. Jeg tror, at det er eftermiddagssnacken, for der er hotdogs og mad. Og hvis nok også solen. Åh, alle det vej, jeg lige har kørt på i, det ved jeg ikke, 12 kilometer. Det er lidt ligesom, hvis I har prøvet sådan nogle rigtig gamle landeveje, hvor det ikke er asfalt, hvor det simpelthen er lavet, det er lagt i blokke. Det kan I se. Det er meget, meget forfærdeligt. Nå. Det var da godt, det ikke var mig. I dag er vi rundt og kører for motorcyklen. Ej, det var fandme godt, jeg tog den her tur for lige at rekognisere meetuppet, fordi jeg skærer nok 100 kilometer af ruten. Fordi noget af det var gamle tysker krigsvej. Altså det her, hvor man lægger en blok, sådan en cementblok eller et eller andet. Og det var simpelthen vej. Det ved jeg ikke. I 20 km i træk. Det blev vi hurtigt enige om, at det gad vi altså ikke i længden. Så dem skal jeg simpelthen fra, så vi ikke skal køre dem på midtoppet. Og det er røvsygt. Det er langt, det er lige, det er kedeligt. Og det er mega humblet. Ja. Vi kører hov på søren. Det er fordi vi kører grøn energi nogle gange. Nu vil jeg køre til opsamlingsstedet. Og så vil vi starte dagens meetup. Velkommen til. Dags! Det er godt, I holder afstand. Hvor er det hen? Så er vi ligesom i gang. Så sidder man lige og ser videoen, ikke? Og så sidder man her og ser det her. En skal holde ind for at sætte det af. Her har vi så 1, 2, 3, 4, 5, der holder os 6, 7, 8. Oh my god, det er bare en, der skal holde ind. I behøver ikke at holde hele køjvejen ind. For helvede altså.
Så har vi sgu balladen igen, hva'? Hold kæft, mand. Prøv at se. Jeg kan godt forstå, at nogle af dem, der ikke er vant til at køre sådan en tur, de bliver lidt forvirret. Så holder der lige pludselig 6 mennesker igen. Er der sket noget? Men det er jo fint nok. Man kan ikke være tvivl om, hvor man skal køre hen, så. Her tror jeg så måske, at da Asger han vinker de andre frem, der tror bilisten han også vinker ham frem. Du kører, hva'? Ja, jeg skal lade mig. Okay. Tak for i dag. Han skulle den anden vej. Skal I med her også, eller hvad? Hva? Skal I med? Jeg er sidste mand, så I kører, hva'? Det er sgu i orden. Nu skal I så se et eksempel på, hvad der går galt, når vi ikke sætter rigtigt af, eller når vi kører ind i byer, og der ikke er nogen, der sætter ordentligt af. Her er vi på vej ind igennem, er det Støvring. Og den her lille by, vi skal igennem, der kommer jeg til at køre forkert op foran, bevares. Men den her gruppe, de bliver helt lost. De kommer op til en rundkørsel lidt længere fremme, de drejer til højre, så fortsætter de ned ad den vej, og så ender de ned i en rundkørsel, hvor de også kommer til at køre ud af, hvor jeg så skulle have været kørt lige ud, og der bliver Asger så i tvivl. Vi skal over banen, vi skal lige ud. Ja, det er fordi, det var der var en anden, der kørte ned. Her forsøger Asger så at gestikulere, holde ind til siden. Men uheldigvis er der lige en sidevej, så den pegefinger blev forstået som om, at han skulle dreje ned. Så kan Asger op foran, korter gruppen af, for at så vise, at vi drejer til venstre. Og så ser han til bagspejl, der er nogen, der så drejer fra. Jamen, han drejer. Åh, Asger, jeg har ondt af dig. Og langt om længe, så lykkedes det så at komme ud af den rigtige vej i rundkørslen. Som jeg ikke gjorde, som tog nogen af jer med på en tur igennem en som egentlig er en vej, hvis man kigger på maps. Men i virkeligheden så er der sat sådan nogle pæler op, så det egentlig er kun gennemgang for cyklister. Så det undskylder jeg for. Men vi kom frem alligevel. Det her er så bare et eksempel på, hvor galt det kan gå, når bare en bliver tvivl, og andre så retter sig ind efter ham, der er i tvivl. Doesn't work. Thank you.
med i JP, eller hvad? Hå? Du er ja, med i JP. Hvad? Han er blevet væk. Hvem er blevet væk? Dig, eller hvad? Ja, JP er blevet væk. Nå, jeg har ruten her, så du kan bare følge efter os derudad. Den vej der. Nå, kan vi gå helt andet? Ja. Jamen, så lad os gøre det. Her kan vi bare ikke være alle sammen. Jeg tror ikke, vi kan være her. Nå ja. Jeg ved ikke, om der er plads. Nej. Det jeg prøver at gestikulere her, det er at holde ind til siden, hold ind til siden, drej, smæk den op i en bås, sådan der, yes, hold ind til siden. Der er ikke en, der fatter det. Hold! Jeg tror ikke, der er plads til alle. Ja. Se om I kan finde plads dernede. Nej, den er flot, den er. Hvor vil resten af? Jeg skal bare pisse. Nå, for helvede. Du svarer ligesom ikke rigtigt på mit spørgsmål, for helvede. Hvordan går det? Ja, det er pisse godt. Det kører sgu da fint derude. Gør det ikke? Nej, de kommer nu. Han er der. Ja. How goes? Der var så lige nogen, der ikke holdt tilbage et sted. Eller også så troede de, at det var den sidste mand. Og så holdt der ikke nogen i en rund. Så havde vi desværre en, som punkterede. Det var lidt en skam, fordi han var ret sikker på, at hans tur så var slut. Thomas her kommer sådan og tilbyder ham, han faktisk har et lappegrej, men han var ikke til stede, da fyren spurgte efter et lappegrej, der var han overfor en is. Så han nåede at frikke efter vejhjelpen, som så nåede at dukke op os, og de valgte faktisk at lappe den. Så det var pissepænt gjort, at vi lige kunne hjælpe hinanden ad, når nu der skal lappes og sådan noget. Det var pisse hyggeligt nede på Nibehavn. Jeg ved ikke, hvor mange der fik en is. Jeg fik i hvert fald ikke, så jeg skal derop igen. Efter vi har holdt en pause her og fået kigget på udsigten og gå rundt og få snakket med hinanden og fulgt op på, hvordan vi synes, det går og sådan noget. Nogle fik en is, og andre fik lidt at spise. Der var faktisk ikke rigtig noget at spise egentlig. Så er vi klar til afgang, og så skulle vi op imod Akersundbroen, hvor vi så egentlig skulle holde det stop, hvor der så forhåbentlig var noget med. Og det var der. Men hold nu kæft, hvor skulle vi vente på det. Med dem der nede. Ja. Og kør. Kom først i køen. Løb! Jeg ringede faktisk til dem, da vi holdt nede på havnen, og sagde, at vi kommer 70 mennesker og smider nogle pølser på.
Jeg tror, det er en joke. Men han tog bare røret og lagde den fra sig på disk. Nå, så kører vi herfra for at komme ind og tanke. Sindssygt god respekt. Der er sindssygt god hygge. Restriktionerne bliver overholdt, og vi holder afstand, og folk tager billeder og hygger sig. Bil er sammen med Jeppe derop. Og så kører over i den. Vi skal ikke tage den. Ja. Det er sgu da meget flot. Motorblogging. Motorblogging. Husk at like and subscribe. Hvad? Like and subscribe. Ja, for helvede. Awesome, man. Ja. Hvorfor kører du ikke lige en tur ned igennem hele pisset, så du får alle sammen på linje? Ja. Fed. Det gør jeg nok godt lige. Det gør du nok godt lige. Optager jeg stadig, ikke? Jo, optager jeg. Ja. Ja, ja, ja. Så skal vi lige have gestikuleret dem ned fra enden ind til siden. Ja, så sig det til dem. Jeg kører bare derned. Det er også det fedeste sted, man kan vende. Og der er ikke meget plads, hva'? Vi er lige kørt forbi en helle, mand. Hej! Han er på vej. Hej. I bliver kendte nu. Vi kører lidt videre og kommer op til sådan nogle landeveje, som vi ser her. Og lige i det her sving, der er der desværre en, der vælter, som en af pigerne, hun skrider ud og får lige et slag ned på siden. Dem her, de kører så foran hende, så de ser det jo ikke ske.
desværre, men de kører så op lidt længere frem og holder en pause. Ja. Venter vi her, men vi holder alt for mange pauser, synes jeg. Nu er det her ikke en pause, men jeg giver dig ret. Der var mange pauser. Det skal være mere med et sted, hvor man spiser, og så er det den. Hvor er det det? Jeg tror, at nogen har kørt galt. Ja, det var. Hvor? I hvert fald rejsen op. Hvor fanden er det sket henne? Hvad skete der? Jeg gled i en fucking sten! Ja. Ej! Lagt mig ned i græsset her. Det her også bare. Prøv, vi skal bare lige den her AS Audi, så bliver vi bare lidt ledning. Der sætter vi på igen. Okay. Er du okay? Jeg er helt okay. Hvad med skulder og... Nej, der er sådan ingenting. Overhovedet. Ja, ja. Ja, jeg flytter mig lige. Jeg holder lidt i vejen her. Så dagen ved at gå på held, og det vi endnu en gang har lært på JP Meetup, det er, at det går sjældent stille for sig med eller uden et crash. Pigen har det okay. Der var grus i et venstre sving, og man kunne lige se på min Insta-story, vi lige holdt en pause, så hun lige kunne komme til sig. Så er dagen skulle være at være slut nu. Jeg har sidste mand med på det her stræk, og så er det ellers skudt brejere. Så vil jeg bare sige tak til alle sammen for at deltage i dag, og være med og hygge jer, og passe op på hinanden så godt vi nu kunne, ikke? Og så husk, vi altid mange forskellige erfaringsniveauer. Vi ses igen en anden gang.